Se, i dag, gode folk, der er vi taget rigtig, rigtig langt bort. Vi er nemlig hoppet mange, mange tusind år bagud i tiden. Vi er hoppet sådan cirka 6.000 år bagud til omkring år 4.000 før vores tidsregnings begyndelse. Sådan. Give or take en måneds tid eller to, men pænt langt bagud. Geografisk har vi som end ikke flyttet os særlig meget, fordi jeg har som bekendt base i Odense, og vi er bare kørt en lille smule syd på en halv times tid. Vi befinder os lidt nord for vejen mellem Ørbæk og Ringe på Midtfyn, og vi står foran en fuldstændig gennemsnitlig ting. Der er ikke noget særlig interessant ved den her. Jo, der er der. Det er nemlig den største bevaret af sin slags herhjemme. Men ellers, så er den ret typisk i virkeligheden. Det er en langdøse, vi står med. Og vi er tilbage i bondestenalderen. Det er Leneskov, kalder man den, og den er 168 meter lang og 10 meter bred. Det er altså ret stort. 126 store megalitter store sten er der gået til at omkranse det her anlæg. Se, vi ved selvfølgelig ikke, hvem det er, der er begravet her, fordi det er lang, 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 lang tid, før man begynder at have nogen som helst form for skriftlige dokumenter eller noget som helst. Vi har ikke nogen vidnesbyrd, vi har kun de fysiske efterladenskaber. Og ham, der lå her i sin tid, han er jo altså også gået sin vej, fordi graven er tom. Det her, det er den eneste grav, man nogensinde har påvist her, men der kan sådan set godt være flere. Graven, eller højen, dysen her, er nemlig aldrig blevet undersøgt rent arkeologisk. I 1938 blev den restaureret, men det betyder sådan set bare, at man tog nogle af alle de der 126 store sten, der indkranser den, og rejste dem op på plads og skovlede lidt jord op igen. Så der kan faktisk godt være flere grave, der gemmer sig i den her. Det ved vi ikke. Men selv hvis der var nogen, så ville vi jo formentlig ikke få særlig meget ud af at gå ned og kigge. Vi vil ikke lære noget om de mennesker, der er begravet her. Ikke som individer. Vi vil lære en hel masse om dem som folk, som del af en kultur og så videre, og det er jo der, de her er spændende. Når jeg siger, at man ikke kunne lære ret meget af højen her, så er det selvfølgelig noget forfærdeligt vås. Man kan lære rigtig, rigtig meget i virkeligheden. Vi kan lære utrolig meget om perioden. Hvis man kigger på sådan et sted her, så skal man i virkeligheden huske at tage sine semiotiske briller med, og dem tager jeg nu på, og så kan vi se på dem med helt nye øjne. Vi ser på dem med semiotikkens fantastiske og fascinerende blik. Semiotikken, det er jo læren om tegn, læren om betydning, og hvis vi prøver at tolke sådan et sted her i det lys, så sker der lige pludselig ting og sager, fordi så giver det mening. Vi kan jo se, at den fyr, der lå i hullet derhenne, og hans eventuelle kolleger, der måtte have ligget andre steder i højen, de har været forholdsvis vigtige, for det er saftsugt med et stort stykke arbejde. Det er jo en ingeniørbedrift af den anden verden, vi har med at gøre. Det er sindssyge mængder af jord, det er enorme mængder af store sten. Vi snakker jo mange, mange tons materiale, der skal flyttes rundt. Og det vel at mærke i stenalderen. Overgangen mellem, eller ikke overgangen, men starten af bondestenalderen. Det vil sige, der er stort set zip-teknologi til at hjælpe her. Det er muskler og kun muskler. Man har måske i bedste fald haft nogle okser til at trække rundt med de her sten, men det er også, hvad der er. Så både sådan ingeniørmæssigt at beregne det og konstruere selve højden, men også det rent fysiske arbejde, det har været virkelig, virkelig imponerende. Så det siger os altså, at det er ikke her hvem som helst, der ligger her. Det er en eller anden, der har været virkelig, virkelig magtmenneske. Det er en, der har i den grad siddet på flæsket. En meget, meget vigtig mand. Det har kostet ufattelige ressourcer at bygge sådan noget her. Og derfor så får du selvfølgelig heller ikke lov at ligge bare til det brug. De bliver liggende i landskabet. Og det betyder, at når der er gået noget tid, 300 år, 500 år, 1000 år, 2000 år, så kigger man på den og tænker, det er da egentlig en mægtig flot høj, den der. Den kan vi godt bruge til at begrave nogle af vores prominente slægtsmedlemmer ned i. Så inde i bronzealderen, der bruger man også den slags steder her til at lave begravelser i. Der har vi nemlig gået over til brandgrave, der er det kun en lille urne med lidt aske og lidt små løse gravgaver, der skal drysses ned. Og dem kan man så bekvemt bare lige skåre et lille hul ned og så lægge dem ind i den her. Så det er altså flere tusind års gravskik, vi har repræsenteret med de steder her. Så i Danmark, der er bevaret cirka 500 af den slags storstens- eller megalitgrave, men man anslår faktisk, at der i perioden 3500 før vores tidsregning til 3000 før vores tidsregning, altså en periode på kun 500 år, det er ikke ret meget, det er meget, meget kort tid, der mener man, at der er opført mere end 40.000 af dem her alene i Danmark. Det er jo en fuldstændig sindssyg indsats. Nå, det var de semiotiske briller, vi kom fra. Så det, vi kan lære af det, det er, at den her, den udtrykker en omvæltning i samfundet. Den udtrykker, at jæger- og samlertiden, jægerstenalderen, den er slut, den er færdig. Vi har opdaget landbrug, vi har lært at dyrke jorden, og dermed så sker der en massiv omvæltning i menneskets tilværelse her til lands. Det er i virkeligheden nok den største omvæltning, der nogensinde er sket,
i hvert fald frem til der, hvor vi begynder at flytte fra landet og ind til byerne, og det er jo i virkeligheden en proces, der først slutter omkring 1950 eller sådan noget. Det er virkelig, virkelig afgørende, for det der sker, det er, at vi bliver brofaste. Så længe vi har jægerstenalder, så er man jo nødt til at være nomader, så må man traske rundt i landskabet der, hvor ens aftensmad nu beslutter sig at gå hen, for man lever af at jage dyr. Men når man bliver brofast, når man skal til at dyrke sine marker, så kan det lige pludselig betale sig at lave de her store monumenter. Hvis man er nomade, så kan det jo ikke betale sig at bygge pyramider eller gravhøje eller noget som helst, fordi om 14 dage, så skal vi videre, og så ligger det bare der til ingen verdens nytte. Men når vi bliver bønder, så bliver vi, hvor vi er. Det vil sige, at vi kan bygge sådan en her, og vide os temmelig sikre på, at 5, 8, 10, 12, 20 generationer frem, så bor vores efterkommere stadigvæk i landskabet rundt omkring det her og kan se det. Og så opnår vi lige præcis det, vi gerne vil med det her gravmonument, nemlig at blive husket. Det er jo det, der er essensen i det hele. Man gør indtryk, man bliver sådan et samlingspunkt i samfundet, man bliver hængende på en eller anden måde. Man forsvinder ikke helt, man sætter sig spor, og når alt kommer til alt, så er det jo dybest set det, vi alle sammen gerne vil opnå, ikke?